Vi har start nummer 23 på banen, Rebecca Karim og Domingo of the Lowland på banen. Start nummer 24, Ida Myrdal og Phyllis, følger med på banen. Og start nummer 25, Torben Frandsen holder klar. Jennifer Bro Pedersen og One Top B sluttede med 0 fejl i omspringning og en tid, der hed 26,77. De rækker til en foreløbig fjerdeplads. Vi var med for lidt for dem, som er lyder følgende. Som nummer 1, Jennifer Bro Pedersen. Som nummer 2, Simon Yde. Som nummer 3, Torben Frandsen. Som nummer 4, Jennifer Bro Pedersen. Og som nummer 5, Marianne Semal. Tiden, der skal stå som førsteplads, er 0 fejl i omspringningen. Og en tid, der hedder 22,43. Så har vi start nummer 24 på banen, Ida Myrdal og Phyllis. Start